Listen louder. Vi prøvede at arbejde med begrebet og få en rigtig forståelse for, hvad det vil sige at lytte mere til sine kunder eller potentielle kunder. Vi havde et panel inden en hel dag, hvor vi arbejdede med, hvad de havde brug for fra deres trykkeri, og så prøvede vi at udmynde det til nogle konkrete idéer til, hvordan vi kunne gøre vores virksomhed bedre for vores kunder.